Det er fredag aften, og Christina er på vej hjem fra byen. Pludselig dukker tre unge fyre op og truer hende med tæsk, hvis hun ikke giver dem sin mobil. Drengene får mobilen og skynder sig væk. Men en politibil i nærheden kommer på sporet af dem, og de får fat i den ene af dem, Martin. Martin bliver anholdt og taget med på politigården, hvor han siger, at han ikke kender noget til sagen. Politiet må kun tilbageholde Martin i 24 timer. Men de vil gerne beholde ham længere, fordi de mener, han er skyldig, og fordi de er bange for, at han vil kunne skade efterforskningen, hvis han er på fri fod. Martin kommer derfor for en dommer. Det er det, man kalder grundlovsforhør. Dommeren vurderer, at politiets mistanke er begrundet, og at Martin kan varetægtsfængsles i 4 uger. Politiet efterforsker nu sagen, fordi Martin stadig nægter at kende til episoden. De samler bevismateriale sammen og laver det, man kalder et anklageskrift. Anklageskriftet bliver sendt til retten, og der er nu rejst tiltale mod Martin. Efter en måneds tid, hvor sagen forberedes i retten, starter retssagen i byretten. Sagen er en domsmandssag, hvilket betyder, at der deltager en juridisk uddannet dommer og 2 domsmænd. Domsmænd er helt almindelige mennesker, der bliver udtrykket til at være med i sager, hvor der kræves fængselsstraf. Under retssagen skal anklageren bevise, at Martin er skyldig i det, han er tiltalt for. I dette tilfælde finder dommeren og domsmændene Martin skyldig, og han idømmes en fængselsstraf på 1 år. Men Martin og hans forsvar er uenige i dommen og beslutter at anke sagen. Det betyder, at de bringer sagen for landsretten for at se, om de kan få ændret afgørelsen. Man kan som udgangspunkt kun anke en dom 1 gang. Det vil altså sige, at man kan få sin sag afprøvet ved 2 retter. Landsretten stadfæster dommen, hvilket betyder, at de giver byretten ret, og straffen forbliver den samme. Martin skal dermed tilbage i fængsel.